Hej, det er Alex. Velkommen tilbage til vores Full Craft-serie her. Jeg tror, at vi i dag skal lave noget med de her får, vi har her udenfor. Så her udenfor, der har en hel masse får. Og de pupper, som sagt, hvis jeg går tæt på her, så pupper de det her bone meal. Og det er fordi, det er hvide får. Og jeg tror, at hvis vi farver fårene, så vil de puppe nogle andre ting. Og det vil jeg godt prøve at se, om jeg kan finde ud af det, og måske lave en farm ud af det. Sidste gang fik vi det her cloud pet, det er rigtig fedt, det gør, at vi kan flyve, men jeg skal have et nether core til mit inventory, fordi ellers så kan jeg ikke flyve. Det er ikke kun, når jeg laver lightning sådan her, det er også, når jeg flyver, den tager lidt. Så jeg bliver nødt til at have nether core til mit inventory. Vi fik også, startet på noget Thorncraft sidste gang, men det tror jeg lige, vi holder en pause med. Jeg tænker, at vi hernede, herinde, der har vi vores villagers. Så ja, vi kan ikke engang komme derind. Så skal vi åbne den der. Jeg har 4 herinde nu. 3 af dem er... hvor er den fjerde hen? Står der 3 herovre, eller hvad? Ja, der er 2 inde i ham der. 3 af dem er villagers. Den sidste er ham her, cartographer. Så dem lader vi bare lige være herinde for nu. Men jeg tænker, herovre i den anden side, kunne vi måske lave et eller andet... hvor fårene kunne stå i lag, og så skal vi prøve at farve dem i forskellige farver. Hvis vi nu bruger ham her Meat Creep, det kan vi måske gøre. Har jeg ikke min Meat Creep her, end vi har ham her? Jeg kan rigtig godt lide ham her. Så hvor stor et område skal vi bruge? Så hvis vi bruger en vacuum chest, jeg ved ikke, den kan man vist konfigurere, hvor langt den skal suge ting. Så er der en absorption hop, og den kan nå 7 blokke. Så hvis vi putter den i midten, så kan vi måske gøre et eller andet. Men jeg vil også gerne suge items ud og putte ind i et eller andet form for storage system. Så det skal jeg finde ud af, hvad vi gør der. Men hvis vi nu starter med, at 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 måske. Vi skal altså ikke have ham til at rode ind i det derinde. Så hvis vi nu kan få ham til at lave sådan en tunnel der, og så clear et area. Hvad skal vi gøre? Skal vi gøre 13 gange 13, så vi kan komme rundt om den måske? Det tror jeg, vi gør. Så kan vi lige sætte nogle flere i gang med det. Sådan. Og så kan de grave. Yes. Så skal vi finde noget græs. Fordi jeg vil godt have, at de der får der, de har noget græs, så de kan vokse deres uld tilbage. Fordi jeg har nemlig også tænkt mig at klippe dem. Og der skal vi bruge, jeg tror vi kan bruge noget, der hedder en mechanical user. Ham her. Ja, ham har vi brugt før, nemlig. Så vi skal lige finde noget græs eller andet. Der er noget græs herover, men jeg tænker måske, vi skulle tage et stykke væk. Så men kan jeg ikke hoppe et eller andet sted, der hedder en landsby easy? Det var så ikke det, den skulle have heddet, men det var det, den kom til at hedde sidst. Så hvis vi nu bare går herop, og vi tager den her silk touch. Okay. Sådan. Yes. Og så kan vi bare hoppe hjem igen. Boop. Så har vi i hvert fald en masse græs, vi kan bruge. Så har vi ødelagt det der område derude lidt. Men det gør ikke noget, det er langt væk hjemmefra. Okay. Lad os se, hvad vi har herinde. De har fået lavet et fint rum til os. Okay. Så jeg tror lige, at vi rydder op. Så tror jeg, det her rum... Hvorfor har de ikke taget det der? Det var lidt underligt. Nå, det vil jeg gøre. Og så lad os prøve at se, om vi kan lave en af dem sammen. Så skal vi måske se, om vi kan lave tårn eller et eller andet ud af det. Det vil jeg lige råde med. Så jeg vil lige fjerne det sidste her, og så kommer jeg tilbage, når vi er klar til at kigge på, hvordan vi får alle tingene til at fungere. Okay, så har jeg fået lavet et lille rum til dem. Så har jeg taget de her lassoer her. Så vi kan tage et par stykker af dem med. Sådan. Og så har jeg lavet sådan, så jeg kan komme lidt hurtigere derned. Jeg havde den her, der går ned til vores XP-ting her, men jeg har lavet et hul her igennem. Hov, den der, den skal ikke være en cobblestone. Vi pynter det her senere, men for nu, så gør vi bare lige sådan her. Okay, så putter vi dem her ind. Så skal vi, lad os prøve at se, hvad der sker, hvis vi laver en mechanical user med en... Nej, det var ikke der, vi skulle skrive det herovre. Mechanical user? Var det ikke den der? Jo. Hvad har vi? Vi har ikke noget som helst. En dropper. Lad os prøve at lave nogle af dem. Og nogle hunter, det kan jeg godt finde ud af. Og så... hvor mange kan vi få? 4. Okay. Lad os lige komme af med noget af det her.
Ja, det er sikkert godt nok. Så skal vi have nogle shears. Så skal vi have iron. Der. Clear. Så bare lige lave to. Sådan. Gå herover og ned. Og se, de har allerede spist her. Så hvis vi nu... tager den der ud, og så vi laver de her shears i, kan vi få dem til at pege opad? Det kan vi godt. Okay, de bruger power på vores power grid. Det gør ikke noget. Generic click, right click, always on, random slots, upper left, sådan. Lad os prøve at se, hvad der sker, hvis den går henover. Der sker ingenting. Okay. Use item on entity. Sådan der. Okay, godt. Så den skal stå på entity right click, og så får vi det der uld. Okay, det kan vi så også gøre herover. Så putter vi den der ind, og så siger vi entity right click up og left, så den altid bruger den der. Så kan vi putte flere ind i, og så kan vi sætte den her til random. Men for nu der gør vi lige sådan her. Så når de går rundt herinde, så vil de spise græs, og så en gang imellem vil de vade hen over dem her. Vi skal have nogle flere får herinde selvfølgelig. Og så vil de blive klippet, og så får vi uld. Vi skal så også have lavet en eller anden måde at samle de der ting op på. Så hvis vi nu laver... hvor har vi hen her? Så nu er en vacuum... Nej. Vacuum chest. Har vi det her? Det har vi ikke. Vi mangler pulsating iron. Det har vi heller ikke. Den her, den kan nå længere, og den kan også suge XP op, men det har vi slet ikke brug for. Så lad os prøve at se, kan jeg lave noget af det her? Kan vi godt. Så lad os lave nogle af dem her. 6 af dem. Så lad os prøve bare at lave et par stykker her. Okay. Og så hvis vi putter den i midten, tænker jeg. Det her. Og sådan her. Så burde den samle alting op. Se, nu droppede de også det her bone meal. Lad os prøve at se, hvor langt den rækker. Kan den nå, hvis de bliver klippet derude? Det kan de godt. Så ligegyldigt, hvorhen de bliver klippet hen. Den der kan ikke nå, fordi den røg udenfor, men det gør ikke noget. Se, nu er de begge to klippet. Sådan, fordi de er gået henover. Er den her også blevet brugt, så? Den er også blevet brugt. Okay. Så nu vil den her samle uld. Den der skal den have. Nu vokser han sin pels. Hvorfor spiser du ikke? Hvis du spiser, så får du ny pels. Hvor der kan ny pels? Hvad med dig? Sådan. God for. Så kan vi putte nogle flere herind. Så skal vi bare have en måde at tappe ud af dem her på og putte det ind i en eller anden form for... en eller anden form for storage. Fordi så får vi... Ja, så får vi de der to items. Så skal jeg bare finde ud af, hvordan gør jeg det her? Skal vi gøre det ved siden af hinanden? Skal vi gøre det ovenpå hinanden? Nedad? Og hvordan skal vi tage items ud og putte dem i en eller anden form for... i en anden form for storage system. Lad os lige åbne op her. Det var godt nok. Det var lige ved siden af stigen. Så kan vi komme igennem der. Jeg tror lige, jeg vil arbejde lidt mere. Men det her, det er systemet til at få de her to ting. Fordi de går og pupper bone meal hele tiden. Det kan vi lige så godt samle op. I stedet for at det bare ligger og despawner. Og hvis vi så også skal få uld. Nu skal vi så bare prøve at farve de der for. Okay, jeg prøver lige at lave et rum mere eller to. Og så ser vi, hvad der sker. Jeg skal bruge noget red dye, og så kan I nok huske, at man kan bruge de her rose bushes her. Så hvis vi nu bare højreklikker med noget bone meal, det har vi jo uendeligt af på de her rose bushes her. Sådan. Og så vi tager dem der, så kan vi lave dem om til red dye. Jamen, så har vi 54 af det. Okay. Lad vi bare den der stå. Det er fordi, jeg vil nemlig gerne lave sådan en af de her exchanges her. Der er en mod her med, der hedder exchanges, den her. Og den første, vi skal lave, den lavede træ. Den kan bytte en blok for en anden blok. 1 gange 1. 3 gange 3, 5 gange 5, 7 gange 7, 9 gange 9, og så videre opad. Men man skal starte med den her, fordi den næste skal bruge den forrige. Og der skal vi have træ, enderpearl og red dye. Okay? Og så skal vi have wood og to af de her eye of ender. Dem kan vi godt lave, fordi vi har masser af de der ting. Så har vi den der. Den kan så exchange en blok for en anden. Så hvis jeg
Hvis jeg for eksempel stiller en blok der, så tror jeg, skal den bruge strøm, eller hvad skal den? Force drop items, suck touch is enabled in config. Jeg ved ikke, hvad det er. Jeg tror, man skal shift højreklik, og så klik. Og så tager den så den blok, i det her tilfælde smooth stone, fra mit inventory. I kan se, den tæller ned hernede. Og så putter den, så samler den det der op. Og du kan så også bare reverse det, hvis det er. Sådan. Og så kan vi samle den der op igen. Men vi kan så gøre den større. Hvad skal vi gøre for at gøre den stone? Skal vi have en mere af de der exchanges? Vi må hellere lave nogle stykker. Vi skal have det der derind. Den der skal vi nok bruge nogle stykker af. Sådan. Så skal vi bruge nogle flere af dem der. En, to. Okay. Den kan ikke finde ud af, at jeg har den der i mit inventory. Okay. Hvad skal vi lave den næste? Det er så gold. Der skal vi bruge to af dem her. En, to. Jeg tror 5x5 er stort nok. Jeg ved det ikke helt. Og dem her skal vi også bruge et par stykker af. Har vi ikke mere blaze? Vi har nogle af dem her. Vi kan lave om. Det kan også være, at vi på et tidspunkt skal automatisere det der blaze der. Det ved jeg ikke. Måske, hvem ved. Vi har ikke travlt her. Hvad var det, vi manglede i toppen? Det var den der. Hvorfor kunne jeg ikke lave den? Sådan. Og sådan. Og nu kan vi så gøre... lad os se, hvis vi gør det her igen. Sådan. Og så vi shift højreklikker på den. Og så kan jeg skrue op og ned for den her. Hvordan gør jeg det? Hvad står der? Sneak, right click to select. Use the mode key, comma. Ah. Bum. Ej, se nu der. Det er simpelthen genialt. Okay. Bruger den et eller andet? Har den durability, eller hvad har den? Jeg kigger her. Den har durability 462. Det står dernede. Fjerde nederst. Okay, går den så i stykker, eller hvad? Er der nogen af dem, der ikke går i stykker? Hvad har den af durability? 8.000. 4.000, 1.512, 384, 256. Kan vi gøre et eller andet, så de ikke går i stykker? Det ved jeg ikke. Ellers om vi laver en ny. Men det er fordi, hernede, der vil jeg så... efterhånden, som jeg finder ting her, så kan vi sige, jamen vi vil godt have smooth stone der, i stedet for der, der. Og så kan vi simpelthen fixe vægge og gulve og alt sådan noget. Bare vi går rundt og klikke på den her måde, og det er noget nemmere end at... Jeg skal mine blokken, og så skal jeg samle, sætte en ny blok. Så kan jeg bare gøre sådan her i stedet for. Jeg lavede den her bredere, og så tænker vi, at vi kan lave sådan en 2x2 af de her, de her pendens her. Hvad har den egentlig fået nu? 22 uld og 9. Hold da op. Det kan godt være en af de der sheer ting er nok. Jeg har puttet to får mere herned. Fordi jeg tænkte, det kan godt være, vi får brug for det. Kæres, hvad med den der? Okay, men der er så flere, så det duede ikke. Det er okay. Så fylder vi bare ud sådan der igen. Godt, jeg fortsætter bare lidt. Jeg vil bare lige vise jer den der exchange, der den er ret smart. Ja. Nu har vi fået hentet fire form mere og sat i den her. Nu prøver vi lige at farve dem røde. Og så har jeg flyttet den der mechanical user der, fordi i den her, hvor der var to, der får jeg meget mere uld, end jeg får bone meal. Og jeg ved ikke, hvor meget uld jeg skal bruge, så jeg tror, en er nok. Og så er den herinde ved siden af os, når de går ind mod midten. Så jeg ved ikke, om de går ind mod midten. Jeg synes, man bliver bedre kan lide at være ude siden. Den her, den får selvfølgelig rød uld, når den går henover der. Yes. Så får den rød ud. Men hvad tror I, de pooper? Tror I, de pooper det her rose red? Og hvad med et sort? Vil det så poope ink sacks, eller hvad? Jeg ved det. Der er ikke nogen af dem, der har poopet nu, tror jeg. Jo. Rose red. Okay, så vi får dyes fra dem. Så kan det godt være, at vi skal lave nogle flere af dem. Lad os prøve at se. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Så kan vi godt bruge ham her. 1, 2... Jeg skal lige have ham til efter. 4, sådan. Og så kan vi gå herover, og så kan vi gå... 1, 2, 3, 4, 5... 6, 7, fordi de graver 13 gange 13, så graver de 6 i alle retninger. Og jeg kan ikke have flere, fordi jeg har allerede 4 i gang herinde. Det er færdigt. Så hvis vi stiller sådan en, så fjerner de den bare øjeblikkeligt. Okay.
okay, det er ikke altid en ubetinget succes at bruge de her meat creeps her, fordi jeg ser de her tumper, de forsøger at fjerne vandet. Det er fordi, vi er under ørkenen jo. Eller vi er faktisk under søen her, eller hvad det her det er, så... Eller floden. Så når de graver så langt op, at de kommer op til vandet, så prøver de at mine vandet væk, og det tager dem en evighed, fordi det kan de selvfølgelig ikke. Okay, hvad har vi heroppe? Ikke noget. Godt. Så kan vi bare lukke af her. Blev I færdige, eller hvad, gutter? Det ser sådan ud, endelig. Kom nu. Åh, okay. Den her Creative Flight, vi har her, den er god, men den er ikke, den er ikke perfekt. Jeg kan ikke komme lidt ned fra loftet, for eksempel. Hvis det giver nogen mening. Jeg har lige stillet en kiste op her, fordi jeg blev træt af at rende op hele tiden med alle de ting, jeg samlede op. Så nu stiller vi det bare lige her, og så kan vi bygge videre, og så bruger min magnet. Joink. Og så skal vi have nogle flere fakler. Okay. Hvis vi prøver at slå show range til på en af de her, på en af de her vacuum chests her, så kan vi se, at de forsøger at suge i et alt for stort område. Og det skal vi lige have fikset. Så hvis du går herind og siger show range, det er den knap her, så kan du se, det blå område er der, hvor den vil forsøge at samle ting op, og det er alt for stort. Så lad os prøve at skrue den ned til 3. Vi skal nok gøre det 4, fordi... Ja, se, nu er det lige... fordi hvis nu der lander et item herude, så skal det stadigvæk samles op, jo. Så... og så kan vi lige slutte den der fra igen. Så hvis vi sætter dem alle sammen på 4, så burde det være okay. Så skal jeg lige have nogle flere shears og sådan noget hernede. Så skal vi også have lavet... Så vi kan samle alle items op og putte dem et eller andet sted hen. Jeg ved ikke helt, fordi jeg tror, vi bliver nødt til at gå ned og lave det her. Fordi der er 16 farver, så vi skal bruge 16 af de her platform her. Og jeg tænker, at hvis vi nu går ned... det er også lidt uheldigt, at det her det bliver et lige antal. Se her, der er 1, 2, 3, 4 imellem dem her. Det er sådan, det er endt. Jeg kunne måske lade det om. Så skal jeg rykke 3 af dem. Det tror jeg ikke rigtigt, jeg gider. Så kan vi måske lave noget fancy noget med et eller andet halløjser. Men vi skal have lavet et storage-system et eller andet sted, og så skal vi have taget tingene ud af bunden på dem her. Havde jeg ikke en mere af dem der? Den der mechanical user der. Bob. Sådan, så er de to klar, så skal vi have nogle farver ind i. Kan vide. Dice. Skal vi prøve blå lapis? Det kan være, de kan gå og puppe lapis, det ved jeg ikke. Hvad har vi ellers, der bliver lavet om til dig? Hvid det er bone meal, gul det er blomster, rød det er blomster. Lilla det er også blomster. Grøn det er kaktus, og blå det er lapis, og sort det er... Det kan være, det er den der, den dropper. Black dye. Hvordan får vi den? Pulverizer. Ja, det er sådan nogle blomster, der giver dem. Lad os prøve at få nogle sort og nogle blå, og se, hvad de gør. Den der, den så. Nej, det er den her over, der sidder forkert, fordi jeg vil have dem ind mod midten. Så de skal alle sammen pege ind mod midten her. Så vi skal lige have flyttet den der. Så skal vi have... Jeg har ikke noget græs på mig, det var flot. Det er derfor, jeg har den kiste her, fordi jeg blev træt af at hele tiden skulle op ovenpå for at hente et eller andet. Den røg nok derind, gjorde den ikke? Jo, og dem der er de også der. Så lad os prøve at sætte den der i. Yes. Og så skal vi have entity. Så prøver jeg at hente nogen, og så prøver vi at lave blå og sort, og ser, hvad de gør. Og så skal vi have her nedenunder, tror jeg, vi bliver nødt til at gå nogle blokke ned. Vi skal nok gå 3 ned. Og så gå ind under her. I kan nok ikke se noget som helst. Lad os se. Den er vacuum chest. Den er der. Så har jeg lavet nogle af de her. Hvad hedder de? Item conduits. Hvis vi så laver noget nedenunder. Nu kan jeg ikke flyve. Hvis vi så laver noget nedenunder, så kan vi jo se de der. Så jeg ved ikke, hvordan vi skal gøre det. Eller så skal vi tage dem op. Altså, så vi har dem til at gå op her. Kan jeg egentlig putte noget ind i en item conduit? Kan vi vide, om vi kan putte noget ind i? Fordi så kan vi bare putte tingene ind i opad. Hvis jeg nu sætter en der, og så jeg har en skal hang chest. Det er den hurtigste måde at komme herop på. Chest. Vi tager bare sådan en almindelig en.
Fordi hvis vi nu kan putte noget ind i en item conduit, så vil det jo være, så kan vi bare køre det op på den her måde. Så hvis jeg stiller en kiste der, og så siger vi extract fra den der. Og det er da nyt det her, det ser underligt ud. Extract, never active, always active. Og så skal vi have insert herover. Insert i stedet for extract. Okay, det her det er lavet om. Det er fordi, det er et ender IO ting, og ender IO opgraderet. Så det er jo... Okay, lad os se, der kommer 7 af dem der ind i. De ryger bare herind i. Så kan vi sådan set bare køre op, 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 og så er det til at ende i et eller andet storage system her, eller sådan noget. Det kunne måske være meget cool. 4, væk med dig. Dem der, sådan der tilbage. Det tror jeg lige, jeg vil arbejde lidt på. Jeg har ikke nogen ink sacks. Men heldigvis, så kan vi jo få... hallo? Ink sacks? Fik jeg ikke nogen ink sacks? Jo, jeg har 4 der. Okay, 4, det var, hvad jeg skulle bruge. Godt, så lad os komme ned og se, fordi jeg har fået sat de her ned, nemlig. Okay, lad os så se. Dig. Og... Du der, voks din pels. Hvad har vi fået herinde? Vi har fået... Hold da op. Okay. herovre, hvad har vi fået herinde i? Hvid. Okay, det er fair nok. Det er fordi, vi har ikke fået farvet dem endnu. Så vi skal lige have lavet dem her blå... Kan du ikke spise engang, du der? Okay. Kan vi få en blå til... Så får vi bare blå uld. Det er sådan ikke det, jeg vil finde ud af. Jeg vil finde ud af, hvad de puber. Så vi har en blå og en sort tilbage. Som vi skal have farvet, når de bliver klar. Så er jeg gjort klar til de her kabler her. Så tænker jeg her, kan vi lave et drawer-system, hvor vi putter de her ting. Fordi vi burde ikke få mere end 2 forskellige items for hver af dem her. Så, så det burde kunne stå for eksempel lige her, og så få de her led, de her kabler til at gå hen og ind i det på en eller anden måde. Jeg kunne godt tænke mig, at de holder op med at... Hov, inksack. Har den pube den inksack? Det tror jeg, den har. Cool. Nå, ja, jeg fortsætter bare lidt. Du der. Du skal være blå. Sådan. Og du skal blive hvid snart, en af jer. Det er ikke racistisk. Jeg vil bare gerne farve jer. Er det dig? Jeg kan ikke farve den, når den ikke har tøj på. Okay. Okay, lad os se. Er det ikke noget med, at jeg kan lave mig om til et eller andet? Jeg tror, jeg prøver at lave mig om til en bat. Fordi så mener jeg nemlig, at jeg kan mine en gang en gange her. Jeg kan ikke lige komme forbi for den der. Okay. 1, 2, 3. Og så skal vi herover af. Skal vi? Jo, der var den. Okay. Og så skal vi have hernede fra. Jeg er ved at trække kabler nu. Vi skal have slået nogle af de der fra. Men det må vi lige kigge på senere. Så hvis vi tager det her kabel herover fra ind i væggen. Og nu kan jeg så sikkert ikke komme ud, fordi jeg er et geni. Fordi jeg har gjort det her på den forkerte måde. Nej, nu kan jeg ikke komme ud. Se, hvis vi nu går den her vej. Jeg må bare lappe det igen, det gør ikke noget. Sådan. Og jeg kan stadig ikke komme ud. Så burde tingene, der kommer hernede fra, så skal vi sætte den her til... Okay, nu bliver jeg lige nødt til at... Og blive mig selv igen. Hvordan kommer man op af? Jeg ved ikke, hvordan man bladrer op af. Jeg kan kun finde at bladre nedad. Ej, hvor er mange ting efterhånden. Sådan, så vi er 2 blokke høj. Nej, jeg ved ikke den der. Det er den her. Så skal vi se extract. Always active. Okay, og så på den her også skal vi sige... ikke extract, insert. Okay. Så kommer de hvide ting der. Så burde der være 2 ting for hvid. Den trækker ud af det der. Så den burde også trække ud af den her over, hvis vi siger, at den her, den skal extract always active. Det kan vi lige gøre ved dem alle sammen. Extract always active. Det er fedt, at jeg kan hoppe så højt. Extract always active. Okay, så er der hvid og rød fra den der side. Så skal vi så bare have gjort det samme derover med den der ledning, og så skal jeg have lappet de der huller. Sådan. Og ham derover, han er blevet... Han blev en hvid. Lad os lige farve ham sort sådan der. Var der ikke en af dem her, der var hvide? Det kan jeg ikke huske.
Nå, det er også ligegyldigt, men nu har vi i hvert fald det her, der ledningerne går sådan her ind i væggen, og så ender det her om bagved, som vi så lige før. Det kan jeg så lige lukke af. Bup, bup. Sådan. Okay. Og så kan vi, lad os se, jeg har nogle flere. Vi skal bruge nogle flere af de her to. De her, der er 2x2. Og så tror jeg, vi bliver nødt til at sætte dem sådan her. Fordi vi får brug for 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Og det er for 4. Så vi bruger 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 32. Det burde være nok, det der. Så jeg lavet en kiste hernede til flere af de her shears. Så kan jeg fylde dem her op. Det gør jeg bare på et tidspunkt. Fylder dem alle sammen op. Men nu burde det her simpelthen bare være en passiv indkomst af alle de her forskellige ting. Vi får hvid uld, rød, sort og blå. Og så får vi de der ting. Vi får faktisk lapis og inksaks. Det er rigtig cool. Så er det spændende at se, hvad de andre giver. Men jeg vil ikke rode mere med det nu. Fordi jeg vil til at stoppe. Hallo. Jeg ved ikke, vi skal gøre det eller andet ved det her over os. Og vi skal have gravet længere ned og alt sådan noget. Men det, jeg må spille lidt off-cam og sådan noget. Så jeg vil smutte. Tak fordi du så med. Pas rigtig godt på dig selv. Og så ses vi næste gang. Hej.